Øjken. Og goddag og velkommen. Velkommen til Morgen på TV. Jeg er lige kommet ind ad dørene, hvor jeg ligger. Købt for 131 kroner. Der fik jeg rigtig meget, så man får altså... Man kan godt få meget for 1.500 kroner liter. Eller 200 kroner, man skal så bare købe de helt billige ting. Jeg synes i hvert fald, at jeg fik rigtig meget for 130 nu. Jeg har lavet en video før det her, der hedder hvordan jeg vil komme igennem september 2020. Der snakkede om, at jeg lige vil gå en cykeltur til Lidl. Køb lidt kiks og saftevaner og sådan lidt. Det har jeg så gjort. Jeg skal lige have læsbrev på, og jeg skal have min op. Vask hænder også. Der er rigtig blevet rigtig lort og varmt nu. Så er blevet så lige at åbne her lidt også. Solen er rigtig stærk. Yes, sådan bliver nok i fremtiden. Det bliver så nærmest sommer. I den første halvdel af september, det bliver sådan 20-25 grader. Og folk kan gå på stranden og sådan noget, til helt slutningen af september. Så kan du sagtens sidde på stranden i dag. Bare find et sted, der er læ. Så er der værre 30 grader i solen. Og solen er rigtig stærk. Yes. Men det er jo meget normalt, der kan være flot vejr om efteråret. Ej, det er sådan en mellemting mellem tidlig efterår og sen sommer. Så det kan jo svinge meget, det kan jo svinge til 25-30 grader ned til 5-10 grader. Men jeg fik købt nogle af de ting, jeg snakkede om. Jeg køber ikke noget mad for mine kasker, for jeg synes, jeg fik mega mange. Det er tredje gang, jeg har været lige det. Og købt for, jeg ved ikke, 700 kroner, eller små 700. 650 kroner, eller sådan noget. Det er altså rigtig meget, men jeg spiser jo heller ikke sygt meget, når jeg bare sidder sådan hjemme her. Nu har jeg lige fået penge i går, så nu vil jeg så godt lige flotte mig, hvad jeg har købt. Flæskesværk. Jeg købte også en pose slik i går. Det har jeg så ikke købt nu. Yes, lad os pakke ud her. Der er ikke plads til den der chips i min taske, så jeg må have det i hånden. Jeg købte sådan ost mere til 12 kroner. Det synes jeg var mega billigt. Så nu har jeg tre hele og en der er åben. Og så kiks til 5 kroner. Sådan en kiks. Det kan godt være, at jeg købe en af dem der her. Dem er der mega mange i. Det er ikke godt for 12 kroner. Købte en remoulade på 8 kroner, så har jeg købt en senap til 4,5. De plejer at være så stærke, at jeg kan næsten ikke spise dem. Nu har jeg købt dem, fordi jeg købte to pakker spraypuls. Den ene ved at smide fryseren. Så købte jeg 3 til 7,95. Jeg tror faktisk, det koster en krone mindre i Lidl end online. Det koster 8,95, så det koster de det samme. Og de har også en appelsin, så jeg købte to solbær, men så også fordi jeg lige har fået penge, så jeg købte en billig cola mere. Og en ekstra brun sovs. Yes, det var noget, som jeg kan bruge, men jeg købte ikke kartofler. Fordi jeg har masser af ris. Jeg kunne godt bruge sådan en kilo kødboller mere til 39, køber jeg ikke lige nu. Fordi jeg har det kilo kødboller, jeg har også kød, jeg har sådan kød til hver den tredje dag. Så lad os, jeg prøver lige at gøre min saft sådan lidt tynd, når jeg blander det. Bare putter sådan en halvanden deciliter, jeg har to her, der ikke er åben. Og denne her, der er også 8 liter saftevand her, jeg har hele cola her. Så der står 1-10, det vil sige, der skal 2 deciliter i sådan 2 liters. Man kan også bare give den sådan 1,5 deciliter. Så
Og nogle gange så giver jeg jo nærmest en halv liter. Nogle gange hælder jeg jo helt vildt op i, helt herop til. 2 deciliter, altså ikke mere end sådan nede i bunden her. Så man kan bare give den sådan lige nede i bunden her. Det vil jeg lige prøve at gøre nu for at strække. Jeg skal lige have skrevet dato på den der. Så har jeg så 2 brunsovs. Så har jeg en ekstra, hvis jeg bruger den anden der selvfølgelig. Og kips, jeg kan selvfølgelig godt bruge, men jeg har kun 300 kroner tilbage eller sådan noget. Jeg har cirka 300 på en bankkonto. Men jeg har så også fået købt, så jeg har 3 ost her alene her. Så tager jeg bare en halv skive på fransk, også 2 kæmpe bukkeost her. Jeg har også en ost, der er åben her. En hel leverpostej og italiensk salat. Så en af dem putter vi i køleskabet. Og den anden skriver vi lige første 9. på. Så har vi der lidt der. Det vil jeg lige gøre her. Jeg skal købe sådan nogle selvklippende etiketter. Boghandler en anden gang, jeg har nogle ekstra penge. Det der tus, det bliver sådan hurtigt og sådan slidt af. Men jeg har stort set nu mad til hele, i hvert fald til 25. september. Sådan. Jeg har selvfølgelig så, men jeg skal bare bruge lidt penge nu til at købe et franskbrød og 10-15 kroner og en cola og sådan små ting. Så jeg har 10 pakker rugbrød her nu. 10 pakker rugbrød. Der er sådan 3 pakker smør her. Og lige smule pålæg, og så har jeg købt 1 kilo kødboller. Så er der en lille smule kød og midtboller tilbage her. Jeg har også lidt kød og sådan noget. Så det går nok det hele der. Så er der helt bondebrød her. Og alt det der, der er så hele 3 pakker ost her. Og masser af pålæg her, saftevand. Yes, der er 3,5, der ikke er åben her, så også 8 liter. Så skal også det her. Nu har jeg købt sådan en sennep her, skal vi ikke have nu. Nu skal vi have lidt saftevand her. Eller hvad skal vi have? Så mere tørste. Når man skal mere tørste, skal jeg have saft. Cola, det er sådan lidt hygge. Det er sådan appelsinsaft her. Den smager fint nok. Det er bedst lige den der solbær, men appelsin her også fint nok. Og den der jordbær. Men det der hyldebær, halløj, det er sur og bæs. Det gider jeg ikke at købe mere. Det er sådan noget hyldebærblomsmag. Det kan jeg ikke lide. Det er sådan lidt surt og bæsk. Kan jeg ikke lide. Jeg drikker den dog alligevel, når jeg noget, jeg drikker som den sidste. Yes. Men jeg har kørt Euro Truck Simulator i 2-3 timer, så skal jeg også uploade. Klokken er ikke særlig mange, den er 2:30. Jeg laver ikke noget varm mad i dag, jeg gider ikke noget som helst i dag. Jeg har betalt husleje og alle mine lån, så er det betalt. Så kommer nok lidt YouTube-penge 25. september. Så det vil jeg gøre nu. Vente på det. Jeg har købt sådan en ekstern hardbar. Det er bare så 1000 GB. Og det har jeg købt for penge på min bankkonto. Ikke på kasse. Jeg har slet ikke brugt nogen penge. Jeg kommer ikke til at bruge nogen penge på min kasse. Det var planen, så har jeg 70-80 kroner ekstra. 70-80 kroner fra, ja, det er 1. oktober. Og jeg har et par kroner, lidt mere end 200, et par kroner mere end 200.
Jeg tror, jeg har betalt sidste afdrag på det her kosser. Hvis jeg har det, så har jeg måske 280 kroner fast hver måned fra oktober. Og der kommer de der 1000 kroner fra regeringen til alle på overførselskomster på det på kontanthjælp, førtidspension og folk kan sige, for 1000 kroner. Det er ikke særlig stort beløb, men det hjælper mig selvfølgelig nu også. Og det betyder så til næste måned oktober, jeg måske har også cirka 2000 til rådighed. Og til oktober kan jeg undgå at bruge penge på mit kassekredit også. Så kan jeg få 70 kroner eller sådan noget. Jeg ved ikke meget, det falder. 60, 70, 75 kroner sådan noget lignende kan jeg få fast ekstra igen. Til november. Så yes, nu vil jeg uploade det her. Jeg har det rigtig varmt. Jeg har en god dag også. Yes, godt. Så vi kan varme med 11 der.